Jeg hedder Sanne Harder, og jeg er ledende spildesigner hos Copenhagen Game Lab. Jeg vil gerne fortælle om klasserumsspil. Klasserumsspil er en spiltype, der er designet specifikt til folkeskolen. Det vil sige, at de er indtænkt i den sammenhæng, du som lærer befinder dig i på din skole, og der er fokus på faglige mål og ministerielle krav til undervisningen. Derudover kan spillene noget helt specielt. De kan sætte eleverne i centrum. De kan motivere til læring, og de kan skabe en ramme for undervisningen, der giver de enkelte opgaver en umiddelbar mening. Her er vores nye pakke til engelsk i udskolingen. Den består af 3 spilforløb. The Big Picture, som handler om Indien. Spillet er henvendt til 7. klassetrin. Claiming the Hood, der handler om rappere i USA. Det er henvendt til 8. klasse. Og Quite the Comedian, der handler om britisk humor og er henvendt til 9. klasse. Hvert forløb har sit eget univers og sin egen fortælling, som man kan dykke ned i. I spillet Claiming the Hood skal man for eksempel spille rapper, der battler om territorier. Hey, white balls! You're not good at all! You better stay off the walls with your tiny white balls. Spillene er bygget op i kapitler, der hver især tager 45 minutter at afvikle. Eleverne arbejder i hold, som du selv sammensætter. Når du har åbnet for et nyt spilforløb, inviterer du eleverne til at logge ind, og I kan gå i gang med at spille. Når først I er kommet i gang, skal du bare læse instruktionerne. Der står, hvad du skal gøre. Det kan for eksempel være, at du skal sikre, at eleverne har forstået deres opgave, eller at du skal hjælpe dem med at formulere en sætning, bøje et udsagnsord korrekt eller læse en tekst. Med andre ord, du skal undervise. I mellemtiden skal spillet nok holde styr på pointene. Det ser sjovt ud, og det er det også. Men faktisk består spilforløbene af kernefagligt indhold for engelskfaget. Som når eleverne terper gloser for at få flere point, eller når de læser om kulturelle forhold i engelsktalende lande. Her handler det for eksempel om slaveri i Nordafrika. Alt, hvad man laver, skal bruges i spillet med det samme bagefter. Klasserumsspil er en ny måde at lave undervisning på, hvor eleverne er med i et spil, samtidig med, at de deltager i en historie, og ikke mindst samtidig med, at de lærer en hel masse.